Hej GG. Hej. Først og fremmest vil vi gerne sige undskyld, fordi vi ikke har formået at aflevere vores film. Men vi har nogle tekniske problemer. Ja, det Men sker. altså, vi vil gerne lave en lækker respons på jeres video. Ja, fordi først og fremmest vil vi sige, at det var en rigtig god video. Indledningen, den er lidt svær at høre lyden. Vi har lidt problemer med lyden. Det er meget lavt. Men det er jo selvfølgelig ikke jeres problem, kan man sige. Jeres ansag var en smule tør. Altså, Ja, du er en lille smule træt. det var ikke særlig spændende i starten, det fangede ikke rigtig en. Men til gengæld så har jeg rigtig godt styr på jeres bevis. Ja, I skulle ikke rigtig læse op af noget, I kunne det bare i hovedet, det hele, så det var rigtig godt. Så det er godt at flyde ud. Ja, og så lagde vi mærke til, at der ikke var så mange fejl. Altså, det kom rimelig, som han også siger, meget flydende. Ja, men selvom I jo kan det godt, så gik det måske lidt hurtigt en gang imellem, da I snakker meget hurtigt og ind mod tavlen i stedet for mod kameraet, og det kan måske også være en årsag til, at lyden var en smule lav. Men ellers synes vi, det ser meget fornuftigt ud. Der er også noget Og vi beklager med endnu en gang. beviserne, ikke? Meget.